Internettet har revolutioneret måden at kommunikere på, men er internettet for stor påvirkning af samfundet? Og hvordan vil internettet se ud i fremtiden? Det vil jeg forsøge at finde svar på i denne video. Rigtig god fornøjelse. Mange tror, at internettet først startede i 90'erne, men faktisk så startede internettet allerede i 60'erne. Det var en forsker hos CERN i Schweiz, der kom på ideen. Det var ting som, at hele verden skulle være forbundet med et link, og at linket skulle være forbundet med et nøgleord. Nøgleordene var så forbundet med nogle andre dokumenter. I år 1964 fremviste forskeren Paul Barron et forslag til, hvordan et kommunikationsnetværk kunne se ud. Forslaget blev kaldt Barron Packet Switching Network, og det bestod af et pakkebaseret netværk. Det var delt op i mindre datapakker. Det var uden kabler og computer og var derfor bombesikret. Den 27. oktober 1969 startede det amerikanske forsvar et forsøg, som de kaldte for DARPANET. DARPANETtet er det første, som vi kender til internettet. DARPANET blev senere hen navngivet til APRA-net i 1972. DARPANETtet var baseret på Paul Barrons idéer, hvor netværket var forbundet sammen med nogle computer. I 1986 kom et nyt net. Det blev kaldt NSF-net. Nettet blev rigtig populært. Næsten alle skoler og universiteter i USA blev koblet op til nettet. NSF-nettet var bygget op af 5 supercomputere, som stod i hver sin region. De computere delte forbindelse med det øvrige telefonnet. Det fungerer så sådan, at man kaldte op til den nærmeste computer via telefonnettet. NSF-nettet er det net, som vi kender og bruger i dag. I marts 1990 blev der slukket for DARPANETtet, og den øvrige trafik fra DARPA blev flyttet over til NFS-nettet. I 1991 kom den allerførste udgave af World Wide Web, som vi i dag kender som www, når vi går ind på en internetside. I starten var der kun dokumenter med tekst, man kunne lægge på nettet. Ikke så lang tid efter fandt flere brugere heldigvis ud af, at man kunne lægge billeder, musik og en masse andre ting liggende på internettet. Og i 1993 kom den allerførste browser, der kunne tage www eller World Wide Web, om man vil. Og så begyndte der også at komme grafik på internettet. Men for at kunne komme på internettet kræver det jo også, at der er en internetforbindelse. I næsten alle internetforbindelses tilfælde, der bruger man telefonnettet til at kalde op, og så kan du komme på nettet. Det bruger man i telefonmodems, i ADSL og i mobil bredbånd, som jeg også kommer lidt senere ind på her i den her video. Internettet rummer rigtig mange muligheder, men fordi det rummer rigtig mange muligheder, så rummer der også mulighed for at overvåge hinanden, lave ulovligheder og censurering osv. af internettet. Når man tænder en computer, er man stort set overvåget, når man er på internettet, no mindre end hvis computeren er slukket. Politiet har adgang til, hvis det falder mistanke om, at du bruger internettet ulovligt, overvåger dig fuldt ud, uden at informere dig om det. Og hvis du har en for dårlig firewall og ikke opdateret de nyeste programmer på din computer, så kan du blive angrebet af et hackerangreb. Når en hacker har adgang til en computer, kan hackeren styre alle ting med computeren. For eksempel hvis du har et webcam indbygget i din computer, kan han tænde og overvåge dig fuldstændig som han vil. Men fordi internettet har sådan en stor magt, kan det også være et sted, hvor man kan censurere alle sider. I Kina for eksempel, der har Kina indgået en aftale med Google og Microsoft om, at hvis de vil have deres søgemaskiner, så bliver de nødt til at begrænse det i en anden udgave. Det betyder eksempelvis, at i Kina kan man ikke gå på Facebook, man kan ikke gå på YouTube,
Man kan ikke se porno. Der er rigtig mange steder, man ikke kan gå ind på. Man kan fx ikke søge på demokrati, fordi det er et diktaturisk samfund. Og en kinesisk mand prøvede faktisk at etablere kontakt med nogle af de her websider, som Kina ikke ville have, han skulle have adgang til. Resultatet var, at han kom i fængsel i rigtig mange år. Nu har jeg snakket en rigtig masse om, hvordan internet var, da det blev startet, hvordan det var, da de første brugere begyndte, og censurering og overvågning af internet osv. Men nu vil jeg tale om, hvordan internet bliver i fremtiden. Hvordan vil det se ud i fremtiden med internet? Jo, internet i fremtiden kommer rigtig meget til at bestå det, som man allerede begynder at se i dag. Nemlig at firmaer som Google og Microsoft har lavet sådan nogle deciderede office-pakker, eller hvad man skal kalde det på nettet, hvor du kan skrive tekst og en masse andre ting osv. osv. I fremtiden så bliver ting som Google Chrome OS rigtig stort. Kommer til at fylde rigtig meget i vores hverdag. Google Chrome OS er et operativsystem, som er hentet ned fra nettet, som fylder ingenting og gør, at du kan starte computeren rigtig hurtigt op. Men det specielle ved Google Chrome OS, det er, at alle dine filer, alt det du har liggende, det bliver simpelthen synkroniseret på nettet. Det betyder, at hvis du har 5 computer, så kan du få adgang til det på dem alle sammen, uden at du skal flytte rundt med USB, harddiske, USB-pinde osv. osv. Det gør, at uanset hvor du er, kan du have adgang til alle dine filer bare et sted. Det er super smart. Fremtiden kommer også meget til at gøre med, at vi får de her mobilbredbånd, som vi allerede også begynder at se. I virkeligheden kunne man være lidt grov at sige, at mobilbredbånd er næsten det samme som ADSL-bredbånd, som vi kender som bredbånd. Det er bare en mobil udgave, som navnet også antyder. Men mobilbredbånd gør, at jeg kan være på nettet alle vegne, stort set. Og nettet i fremtiden, det bliver helt vildt hurtigt, og det vil blive meget hurtigere end alt andet net, der vil gøre. Det vil sige, at næsten alle i verden kan have en internetforbindelse, og de kan være på alle steder, stort set. I fremtiden vil internettet også blive digitaliseret. Det vil måske betyde, at vi bruger de her internethandler noget mere. Webcams på computeren og de mikrofoner derinde vil være så gode, at vi vil ringe til hinanden, IP-telefonere til hinanden, i stedet for at mødes. Vi må måske kun mødes ganske få gange. Og ifølge Preben Meyer fra Innovation Lab mener han, at fremtidens computer bliver ultra tynde og små, og vi vil have en fast nøgle, simpelthen vores lille identitet, hvor vi har vores kode, eller hvad vi skal sige, så logger vi på, og så har vi adgang til alle verdens computer, uanset hvad. Jeg har valgt emnet internet, og det har jeg fordi, at det er noget, der fylder rigtig meget i vores verden og vores samfund og vores hverdag. Både for mig, men måske også for dig. Internettet startede som et seriøst forsøg. I dag er det noget mere end et seriøst forsøg. Internettet har en meget stor magt til at censurere osv. osv. Men internettet vil blive brugt endnu mere i fremtiden, og det er her, vi skal passe på. Hvis internettet kommer til at fylde meget mere i vores verden, så vil det måske ende med, at der slet ikke er nogen butikker. Alle ting, den køber vi på nettet. Vi vil aldrig mødes mere, fordi vi vil IP-telefonere. Og vi vil kunne overvåge hinanden, fordi at computerne vil få GPS. Vi vil dele meget mere, så vi vil kunne overvåge hinanden alle sammen. Resultatet er, at hvis vi ikke passer på, så bliver internettet et kæmpestort overvågningssamfund, og det vil ende med at blive hele vores samfund til allersidst, at internet styrer hele vores samfund. Derfor må jeg sige, at internettet har gjort rigtig meget godt ved verden, og har virkelig revolutioneret verden for, hvordan at du og jeg skal kommunikere. Men hvis vi ikke passer på,
så kan internettet være med til at smadre vores kultur og vores samfund. Det var min projektopgave for i år. Håber I nød den. Ha' det rigtig godt. Hej hej.